Action! God dag igen, og velkommen til Monko TV. Denne video skulle være en velkomstvideo til, og tak til alle jer 2822 subscriber. Der er mega varmt. 32 grader i min lejlighed snart. Ja, sidste video, hvor jeg skulle sige tak og velkommen til alle nye subscriber, det blev mere til en politisk tale. Ja, det beklager meget, men den har jeg altså udgivet til vores S-gruppe i Folketinget, vores socialdemokratiske gruppe. Så det er så ikke en velkomstvideo, men den er simpelthen blevet til... Ja, men jeg har altså stativ på, jeg kan ikke se noget som helst. Ja, men det er en tale til S-gruppen Folketinget. Ja, men det er fordi, jeg har sådan en stativ under her, jeg kan ikke presse mit videokamera ind. Men vi er simpelthen noget historisk antal. Vi kan prøve at køre rouletten igen her og opdatere. Og se, hvad lykkenummeret siger. Ja, men sandt, vi er stedet lidt. Vi er stedet en, og velkommen til den sidste nye. Og velkommen til alle 2823. Det er jeg glad for. Alle sammen, I alle sammen, velkommen. Velkommen til alle jeres gamle subscriber. Velkommen til alle jeres nye. Og velkommen til alle haternes. Velkommen til alle fakerne, alle de fake YouTube-konto. De bruger jo også tid på min kanal. Ja, men de er selvfølgelig ikke særlig velkommen, haters og alle dem med de falske YouTube-konto. Men det er der ikke rigtig noget, jeg har lavet en video om, og det kan jeg lave en video om igen. Men man kan jo sige, hvis det er 10%, 5-10% man har på en YouTube-kanal, det er haters og YouTube-trolls, så bliver der jo flere og flere subscriber, man får. Hvad flere haters og trolls får man jo også. Altså hvis 10% det er dårlige følger, så er det 3000, ja, så har man 300 dårlige typer personer, som sidder og skriver. Men altså mange procent tror jeg, jeg tror det er lavere procent. Jeg tror det er kun 4%, som er rigtig tosset oven i hovedet på YouTube. Men langt størstedelen er heldigvis ganske normale mennesker, som har en YouTube-konto, og som kigger på YouTube for sjov skyld. Som jeg også gør, som I bruger til spil. Og følge alle mulige personer, der man kan jo se alt på YouTube. Jeg har selv brugt YouTube i mange år, og jeg ser YouTube. Altså lige nu er jeg ved at se min egen Truck Simulator-video. Men jeg ser altså ikke alle videoer, altså sådan en her har jeg jo lige set lidt af. Jeg kan se, jeg har set halvdelen, ikke? Og det er jo simpelthen mange af de der, de er jo simpelthen lavet for at lave penge. De er, vi ved, McDonald's videoer er populære blandt deres subscribers, og der er en masse af de videoer, de skal McDonald's en dag eller 24-48 timer eller McDonald's hen. Ja, men det var, jeg tror, jeg skulle lave en video, hvor jeg laver McDonald's mad en hel måned, eller to måneder. Ja, John Olsen laver McDonald's mad et år. Ja, men det orker jeg ikke, men jeg kan godt leve af burger et måned, og cola og pommes frites, det kan jeg da godt. Så, men det gør jeg altså ikke nu, jeg har heller ikke penge til det. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, så der er heller ikke nogen McDonald's her. Jeg bor lidt nord for Lyngby, og vi har altså ikke nogen McDonald's her. Den nærmeste McDonald's ligger i, der ligger sådan en rundkørsel i Søborg. Nede på Søborg Hovedgade ligger der en McDonald's 7-8 km. Men det er altså langt herfra, når man kun har en cykel, og der er 40 grader varm. 40-50 grader. Ja, men mange gange velkommen til alle her. 2823. Ja. Der er rekordvarmt i dag, så jeg vil bare lave den video lidt kort. Så, men jeg har faktisk røget over 2800 subscriber. Men klart, det falder jo lidt op og ned. Nu går heldigvis forhåbentlig går det lidt opad hele tiden. Så altså, jeg vil selvfølgelig gerne have mange subscriber, det er klart. Det er jo sjovere at lave video, hvis der er 10.000 subscriber, end hvis man har 100. Jeg havde 100 for under et år siden. Så
Ja. Men der er hedebølge. Og jeg prøver at komme igennem dagen her.